Hvad så, drenge? Så er det weekend, og vi har overstået teknologieksamen. Woohoo! Er det ikke bare fedt? Så skal vi kraftedeme have noget musik, du. Yeah! God gamle C.V. Jørgensen, det er fucking fedt, man. Lyt nu efter, drenge. Kundskabens træ gik ud på skolen, hvor jeg gik. Yeah. Uden at lære andet end at svæbe på gulvet efter gymnastik. Yeah. Og mit ambitionsniveau var ikke påfaldende højt. Nej, det var det ikke. Da jeg krigede, dem derhjemme i sløjt. For barnsbene er tidligere endnu fik jeg fortalt, at det at have noget at falde tilbage på var lige med i valg. Det var det. Jeg var hele tiden på gaden og ikke skud på en karriere. Mig selv at tage billede. Ja, det gjorde jeg. Jeg blev en færdig kipia som semi-seriøs student. Det gjorde jeg også, ja. At bagvejen til banen uden at få min ægge med. Men mine sovløse studenter dame som de skulle. Faklen i gelitterne udenfor, på pladsen med vores fru, yeah. Og brændt i både blæser og hatten jeg havde fået, som bevis på hvor langt der ved egen kraftens side var nået. Synet tog mig for en ganske næstår, og jeg kunne se, at individet var bedre stillet uden uniform. Yeah. Ja, klar, synet tog mig for en ganske næstår, og jeg kunne se, at individet det var bedre stillet uden uniform. Ja, så er der guitar. Okay, det var bundharmonika, så skulle jeg med det.